iskold, hvem der spammer. Matteo fra fucking SSA20. Eller med det må, nu skal du lytte til fucking med at se til lige nu her. Kan du fucking fatte det? Hvis du fucker med SSA20, så får du med hele byen, så får du med Elias Garcia, Kian Larsen, fucking Palle, hele vejen. Kan du... There is something on the terrace. Can you go there? Altanen. The terrace? Yeah. The terrace. Out on the terrace. Why? Be there. I'm coming in 30 minutes, okay? På et klip sendt af deres far, der sidder og siger, hvordan vil du have det med en stiv pik, der ryger op i dit øje, når du står og laver mad? Altså, hvordan vil du have det med vores børn på sådan et klip tilsendt på hans konfirmation? Ej, der finder alt muligt på. Ej. Hvorfor er det, vi gør det her? Hvem er det, der vinder her? Hvem er det, der vinder her? Fuck, hvor er det her ulækkert. Det kan jeg se. Det er virkelig fucking klart. Jeg har aldrig set, der er indvold. Der er alt i. Der er jo ikke noget til det her. Det er jo pisse giftigt. Savner dine opslag, hvor man ser dig virke fuldstændig normal. Jeg er ikke klar, hvor ulækkert det her er. Men nu har jeg kun minderne tilbage. Ej. Vi stopper. Hvor lille fik jeg den i røven jo, Pors. Jeg fik... Nej, jeg mener... Der er ikke noget galt i, da jeg var lille. Fuck, det er en kæmpe hund, mand. Fuck, det er en kæmpe hund. Prøv at se den her. Nej, jeg må ikke se. Men prøv at se, det er en kæmpe hund. Det er en kæmpe hund, det der. Prøv at se ham. Prøv at se ham, der hund, mand. Prøv at se hans klunker, mand. Hold kæft, de er kæmpe. Hvad er det, du siger? Hvad er det, du siger? Jeg har da set en hund der, det er kæft, mand. Fuck, du er white. Kan du styre dig, Mathias? Det er klart, eller hvad, boys? Jeg kan ikke følge med. Jeg kan prøve at se, om jeg kan zoome ind. Fuck nogle idioter, det mener jeg. Hop nu i! Nej. Sammen. Tag nu sammen. Op med hænderne, op med hænderne. Op med hænderne, du er omringet. Er du dum eller hvad? Du er omringet. Op med hænderne. Ej. Så fat her på. Det der, det gider jeg ikke. Sut jer selv. Sut jer selv. Sut. Og de cirkulerer ind på lufthavnen. Ej, indenfor? Ja, det er for sygt. Ej, det er for vildt til mig, det der. Det er simpelthen for vildt. Ja. Ved du hvad, gutter... Jamen, jeg ved godt, hvad jeg skal. Vi skal i hvert fald bare bruge nogle backup her. Gør en ting, bror. Jeg ved, hvad du skal gøre. Ej. Det er for vildt til mig. Hvordan ved de, jeg er henne? Jeg putter kamera på, chat. Jeg kan ikke det der. Det er simpelthen for vildt til mig. Jeg ved ikke... Ej, jeg kan ikke det der. Det kan jeg ikke det der. Ej, hvor er det for vildt til mig, mand! Hvor er det vildt, det der! Hvor the fuck? Tjek i lufthavnen! Hvorfor tjekke i lufthavnen? What the fuck? Oh my god! Det er for vildt til mig, det her. Jeg spiller. Det er ikke for mig. Det kunne jeg brug for mig.